Jeg kan ikke finde det fly. Hvorfor kan jeg ikke se det der på? Nå, men den er lige der. Ja, hej Mo. Ja, det er fordi den er... Ja, okay, den er så langt væk der. Det er simpelthen bare havblik. Look at the colors. Changing. Og den der lille måge, den kigger. Hvad er hun for en, den der skabning, der står der? Den store måge der. Der er ikke nogen mennesker her, og det undrer mig meget på denne meget varme juliaften. Den 13. juli. Wow.